Det er Nasli fra Aslan Design her. I den her video der vil jeg sammenligne og forklare forskellen mellem to forskellige slags udskiftelige strikkepinde. Og det er nemlig Pony Needles Pony Perfect udskiftelige strikkepinde sammenlignet med Dropsys metal udskiftelige strikkepinde her. Pony Needle har nemlig en særlig Pony Needles strikkepinde er nemlig lidt særlig i deres udformning og hvad hedder det? Wire-funktionen i forhold til Dropsys, og det vil jeg komme lidt nærmere ind på i den her video. Så når du skal ud og lave en velovervejet investering i nogle strikkepinde, så ved du, hvad det er, du går ind til, og hvad det er, du betaler for. Fordi der er nemlig også ret markante prisforskelle mellem Pony Perfect strikkepinde, især dem her, og så Dropsys strikkepinde, enten de er metal eller af træ. Men lad os springe ud i det. Lad os kigge nærmere på vores udskiftelige strikkepinde. På min venstre side her, der har jeg Pony Perfect'en med en tilhørende wire. Og på min højre side her, der har jeg Dropsen i med tilhørende wire. Lad os først starte med at kigge nærmere på strikkepindene. Det første, man ser, det er jo selvfølgelig længdeforskellen på de her to strikkepinde. Pony Perfect'en er lige det længere. Den findes også i korte, men jeg har altså deres standardversion. Og Dropsen findes også i korte, hvis man gerne vil strikke hals blandt andet. Det andet forskel, som måske nogle af jer har spottet, det er faktisk, at Pony Perfect'en har lige en lille ekstra længde på spidsen her. Man kan se forskellen. Og det går altså igen i alle Pony Needles udskiftelige strikkepinde, at der er lige en ekstra længde på spidsen på deres strikkepinde. Og det skulle sigende gøre det nemmere at fange dine masker. Har man strikket med dropsen også, så vil man ikke kunne mangle eller mærke forskel. Men har man først vendt sig til en Pony Needles eller en Pony Perfect, jamen så vil man kunne mærke forskellen. Jeps. I forhold til længden på dropsen, jeg vil sige, selvom den er lige det kortere, så når der kommer en wire på, så vil man altså ikke mangle den længde. Men det er klart, hvis man vender sig til Pony Perfect'en, og der er lige, altså den kan være i hele min hånd, jamen så bliver det også lidt anderledes at gå ned til en drops. Så det er nogle af de meget store forskelle på en Pony Perfect og på en drops. Et forskel mere, som er rigtig, rigtig vigtigt at nævne her, det er nemlig deres wire-funktioner, og det er også derfor, jeg har taget wirene med, fordi det er også meget vidt forskellige materialer og måde at sætte wiren på, som også er rigtig vigtigt at have med, når man skal ud og investere i de her udskiftelige strikkepinde. Lad os starte med min personlige favorit, som er Pony Perfect'en her. Begge strikkepinde har en wire-funktion. Det her, det kalder man simpelthen wire. Så når man strikker tøj, ærmer eller hvad man nu gør, jamen så har man ofte sådan en wire på. Du kan faktisk også godt bruge det, hvis du vil strikke klude. Men sætter wiren på inden af din strikkepind. Nu skal jeg se, om jeg kan have den til at fokus af. Og måden, man samler den på, det er faktisk simpelthen ved, at der er en skrue på din wire, som hører til her ned i bunden. Jeg vil lige med herovre. Således. Og så sætter den endelig fast hernede i bunden og skruer rundt på min strikkepind. Så min wire bevæger sig faktisk ikke. Og jeg bliver ved med at skrue, til jeg ikke kan mere. Og nu kan jeg mærke, at der er lidt modstand, og det er simpelthen fordi jeg er ved at komme ned til bunden. Og den når jeg, når jeg rammer helt hernede. Så det er sådan en naturlig stopklods. Så det er altså sådan her, man sætter wiren på. På en Pony Perfect. Og det der er naturligt, eller hvad jeg skal kalde det, som er særligt for Pony Needlesen, det er simpelthen, at der er kun den her ene overgang mellem wire og strikkepind. Og det gør simpelthen, at den her fine lille knop her, den kan simpelthen ikke mærkes, når du har dine masker på. De sætter sig ikke fast, når du skal til at rykke dem videre op på strikkepinden. Hvilket nogle gange kan mærkes på nogle andre typer af wire, blandt andet på dropsen. Det vil jeg også lige vise til jer om et øjeblik.
Men simpelthen, når du har din maske her, så går det hen, let og galant hen over, og du vil simpelthen ikke kunne mærke nogen modstand, når din maske skal over. Og det er, det er faktisk noget, Pony Needles har patent på den her måde at sætte sin wire på. Så nu lader jeg den lige være herovre, fordi jeg vil gerne sammenligne igen lige om et øjeblik. Nu flytter jeg den lige. Så er der min wire og drops strikkepind herover. Og allerede herover er der faktisk forskel på, på wirene. Du kan se drops-wiren herover har faktisk to overgange for maskerne. Der er en herover mellem plastikken, altså selve wiren, og så til låsen. Og så er der en igen fra selve skruen, og så på strikkepinden. Mens der i Pony Needles faktisk kun er den ene. Og det er, hvor skruen går over. Eller skruen kommer ind i strikkepinden. Så. Ja. Fremgangsmåden er faktisk fuldstændig vant til. Man sætter strikkepinden på. Således. Og så skruer man den på. Og der er ikke noget modstand. Man skruer egentlig bare, til man ikke kan komme længere ned. Og så er der det her med dropsets wire. Man får sådan en lille lås med, som man stikker ind i det her hul her. Og så skal man egentlig skubbe låsen udad, mens man... skubber strikkepinden udad, mens man skubber låsen indad, og så på den måde, låser den fast. Og når jeg låser den fast, så mener jeg simpelthen skru den fast. Der er ikke noget mekanisme, der låser den. Men du skruer den simpelthen så stram, så den ikke går op, mens du strikker. Men det får du altså sådan her lille lås med til, som skal ind i en lille prik, og så sikrer man det på den måde. Jeps. Hvis vi skal vende tilbage til det med overgangene, ja, så er der som sagt den her overgang, hvor din maske kan risikere at sætte sig fast. Og så er der også den her overgang, som også kan fange din maske lidt. Og hvis du ikke skruer den fast, så kan du faktisk opleve, at din lås løsner sig. Og det har jeg oplevet flere gange selv, og det er simpelthen, fordi jeg har været for doven til at finde min lille lås frem og sætte den på. Når du først har sat låsen på, så går den selvfølgelig ikke op. Ja. Og så vil jeg gerne vende tilbage til selve wirene, altså materialet på wirene. Og det er nemlig sådan, at Pony Needlesen, altså den gennemsigtige, jeg har herovre i forhold til dropses, det er altså to vidt forskellige materialer og tykkelser på de her to forskellige wires. Når jeg strikker ærmer, så synes jeg, det er meget nemmere, og det gør jeg selvfølgelig, eller det gør jeg ved at bruge Magic Loop-metoden, så synes jeg faktisk, det er nemmere at bruge min Pony Needles wire, fordi den er, mindre stiv. Så når jeg for eksempel er i gang med at strikke den ende dernede, så har min masker splitter sig ikke, eller åbner sig ikke hernede, fordi wiren er så stiv, at den hele tiden vil holde sig åben. Det oplever jeg til gengæld meget med dropsen herover. Den er meget stiv. Den er tyndere, men den er også meget stiv. Og ikke så medgørlig som Pony Needlesen herover. Ja. Men igen, det er en smagssag, fordi du kan strikke i Magic Loop med den begge to, men det er klart, at den her er føles i hvert fald meget mere medgørligt, når man strikker ærmer, og den er simpelthen ikke så stiv, og den splitter ikke mine masker, mens jeg oplever noget helt andet med wiren til dropsen. Se, nu prøver jeg at skubbe den lidt ad, og det er faktisk ret svært. Men der er modstand på den her. Så det var nogle af af forskellene mellem de her to typer af udskiftelige strikkepinde. Der er også en prisforskel, som man også kunne se. Og det er jo klart, det er jo selvfølgelig lidt afhængigt af, hvor meget du har råd til at investere. Der er selvfølgelig lidt for enhver prisklasse. Så jeg håber, at du ligesom har blevet klædt på til at komme ud og træffe en velovervejet beslutning omkring dit næste køb. Og det er jo lidt investering, så man vil selvfølgelig gerne træffe den rigtige beslutning, når man skulle investere i de her strikkepinde. Jeg håber, du fik noget ud af det. Jeg håber, du blev klogere. Og så vil jeg kun bare lige sige god strikkelyst og god fornøjelse.